Hej. Er det der er tid 15.30? Ja, det er det. Okay, bare tilbage til stolen her. Tak. Hvad skal du så have klippet i dag? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er midt skin fade, men ser godt ud på dig. Okay, men så går vi med det. Okay. Jeg starter lige med at cutte siden lidt i dag her, dem kan se, det er blevet lidt langhåret. Nu går jeg ind og lægger guideline på, som er den første streg i faden, inden man begynder at blende det ind. Så kommer den første guideline ind, og nu skal vi til at lægge nummer 2, hvor vi kører lidt højere op her, og begynder at blende den ind lige så stille. Nu putter jeg lige alle mine guidelines ind, og så bagefter så viser jeg, hvordan jeg fader dem ind efter. Nu har jeg lagt alle mine guidelines, så nu skal jeg til at blende det ind. Det gør jeg så ved at bruge en flick up metode. Nu skal jeg til at fade min anden guideline ind, og det gør jeg ved en halv guard, og så bruger jeg hjørnet på klippemaskinen. Faden begynder lige så stille og lige med, og nu skal vi have den sidste guideline ud hernede i bunden, og det gør jeg bare med en helt lukket maskine, og så kan man bare lige så stille ned i bunden her. Nu er jeg blevet færdig med en fade, og nu skal vi bare lige have de små detaljer med her. Så lige at tage over her. Det sidste step, og det er at give klæden her en god hairline. Man starter med at putte noget hårspray, så det ligesom bliver på plads. Og så jeg begynder lige så stille bare at rene lidt ned. Og så begynder jeg så at lige så stille at klippe den til. Tak for koldebror, selvfølgelig. Samtidig næste uge. Det vil godt sige, vi ses, bror. Ses.